leegje, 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 één, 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 één. Bolt, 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 via, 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 via. Pu, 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 vin, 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 vin. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hi. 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 Here. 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 Leegje, leegje, één, één, bolt, bolt, weer, weer. Pu, pu, vin, vin, efra, efra, godt, godt. Hej. Hej. Her. Her. Hvordan? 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 Ja. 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 I. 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 Indføre, indføre, indføre,
Indføre. Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Vaden. Vaden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Bror. Bror.
Bror. Bror. Kontroller. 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 Klasse. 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 Takke. Takke. Til. Til. Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tå.
hår. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed.
Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. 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 Mening. Mening. Mening.
Mening. Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Ild. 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 Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Række. Række.
Række. Række. Bygning. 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 Viske. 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 Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information.
Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel.
Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. T-shirt. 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 Størrelse. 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 Butiksindehaver. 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 Plast. Plast. Plast.
Plast. Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Programmør. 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 T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Programmør. Programmør. Jurist. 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 Præsident. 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 Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. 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 HR. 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 Løbetur. Løbetur.
Løbetur. Løbetur. Sæbe. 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 Kage. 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 Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Løbetur. Løbetur. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Banan. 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 Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Støj.
Støj. Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær. Vær. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Banan. Banan. Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Hurtig. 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 Snemand. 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 Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket. Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig. Snemand. Snemand.
Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. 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 Løber. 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 Regnfuld. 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 Fabel. Fabel. Fabel.
Fabel. Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. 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 Som. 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 Vælge. Vælge.
Vælge. Vælge. Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Bi. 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 Hen. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Hen. Hen. Indsamle.
Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel.
Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Lægge. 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 Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Lægge. Lægge. Bygge. Bygge. Brun. Brun. Klar. Klar. Net. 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 Berømt. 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 Venstre. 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 Lige. Lige. Lige.
lige kontor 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 stolpe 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 i løbet af i løbet af i løbet af i løbet af væk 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 langt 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 i nærheden i nærheden i nærheden i nærheden net net berømt berømt venstre venstre lige lige kontor kontor stolpe stolpe i løbet af i løbet af væk væk langt langt i nærheden i nærheden vund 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 antyder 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 mens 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 sinde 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 imponere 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 postkort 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 jernbane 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 at vise at vise
At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Vol. Vol. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen.
Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. Fordi. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen.
Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. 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 Stærk. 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 Gul. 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 Langsom. Langsom. Langsom.
langsom, fly, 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 udenlandsk, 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 lille, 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 marked, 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 rik, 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 sælge, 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 plads, plads, stærk, stærk, gul, gul, langsom, langsom, fly, fly, udenlandsk, udenlandsk, lille, lille, marked, marked, rik, rik, sælge, sælge, mestre, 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 vend tilbage, vend tilbage, vend tilbage, vend tilbage, ejer, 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 yay, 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 fangst, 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 øer, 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 punkt, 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 undersøgelse, undersøgelse,
Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. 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 Hale. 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 Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker.
sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Siden. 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 Ben. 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 Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. Siden. Ben. Ben.
Sit. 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 Sitte. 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 Skubbe. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Legetøj. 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 Jorden. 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 Blå. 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 Flyde. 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 Udenfor. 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 Sæt. Sæt. Sætte. Sætte. Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj. Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. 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 Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky. Sky. Sky.
sky, skade, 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 skade. Internetside, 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 internetside. Procent, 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 procent. Lys, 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 lys. Hvid, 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 hvid. Hoppe, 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 hoppe. Romskib, romskib. Mærkelig, mærkelig. Blød, blød. Sky, sky. Skade, skade. Internetside, internetside. Procent, procent. Lys, lys. Hvid, hvid. Hoppe, hoppe. Ein, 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 ein. Jord, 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 jord. Særlig, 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 særlig. Glinte, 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 glinte. Også, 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 også. Andet, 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 andet. Cirkel, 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 cirkel. Tegneserie, tegneserie,
Tegneserie. Tegneserie. Skjule. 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 Klippe. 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 Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. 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 Søge. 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 Tikke. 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 Betyder. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke.
tikke betyder betyder pas pas ensom ensom feber feber medicin medicin bestyrelse bestyrelse løbende løbende ske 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 digt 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 sjov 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 favorit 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 karakter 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 klipning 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 markør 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 maskot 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 opmuntre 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 begivenhed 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 ske ske digt digt sjov sjov favorit favorit karakter karakter klipning klipning markør markør maskot maskot opmuntre opmuntre begivenhed begivenhed
Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Se. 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 Factum. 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 Sony. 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 Vej. Vej. Vej.
Vej. Trafik. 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 Chauffeur. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. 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 Fuld. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Plakat. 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 Stuff. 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 Höher. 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 Rådgive. Rådgive.
Rådgive. Rådgive. Prøve. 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 Fraværende. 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 Hel. Hel. Fuld. Fuld. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Plakat. Plakat. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende.